Mit navn er Johnny Poulsen. Jeg er uddannet sergeant i forsvaret og har været udsendt i Afghanistan. Og mit mål, det er at hjælpe mennesker. Det er bestemt ikke et arbejde for tøsedrenge. Det kræver hår på brystet, og at man kan holde hovedet koldt, når det virkelig brænder på. Det handler jo om liv og død. Men det handler også om teamwork, om at kunne anvende den nyeste teknologi, om mennesker og kommunikation. For mig, der handler om et arbejde, det giver mening. Ja, kom. Hans. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alle væk! Hvad med dig? Er du mand nok til sygeplejerskeuddannelsen?